Hallo. Ja, så nåede vi det sgu. Det er årets revystykke, det hedder det. Ja. Allerførst så vil jeg gerne sige tak til Søren. Nu sidder han jo her og har underholdt jer her den sidste halve times tid. Det er jo simpelthen dejligt. Som sagt så hedder årets revy Vi nåede det sgu. Og det er instrueret af Anne-Marie og Claus. Så var der noget med kulisser, det spurgte jeg Claus om tidligere, men det er sådan noget kommentarer, der er ikke rigtig nogen, der har lavet det, så er de alle sammen lavet det alligevel. Ja. Og det program, I sidder med i hånden, det er så Claus og Anne-Marie, der også har stået for det. I kan selv se sådan, hvem der spiller med, og hvad de forskellige stykker hedder. Om en times tid cirka, så vil der være en kvarter 20 minutters pause, hvor I kan gå ud for at ryge eller få en drink op i bar. Praktiske oplysninger, der skal vi have stillet nogle bord op her efterfølgende, og det har Bjarne Andersen lovet, at han vil instruere jer i. Musik i aften, det er så Dybvads Danseorkester. Det er vi rigtig glade ved, at de lige kunne presse ind her. Baren, den lukker klokken 2. Der gælder vores spiritus, vi vil tælle. Og alt rygningen, det foregår udendørs. Og så vil jeg ønske jer en god aften. Håber det bliver sjovt. Take my dues, till I'm too tired. After my sentence, I committed no crime. I made a few. I let myself sink into my bed. I've got through. We are the champions, my friend. And we'll give our fight to the end.
se, at ikke en nævnlig by kunne blive. Netop her i Hjaltekrans sker der jo en masse. Selv en ny dessert vil sige, kan det virkelig passe? Vi skal sikkert høre hjem, der over er hængt, og nogen vil sige, det havde skulle glemt. Vi håber, at I vil tilgive os, hvis vi skal til. Hvad der ikke må komme frem i denne revy, er bare fortællinger fra land og fra by. Man må virkelig øve. Vi er glade for at kunne præsentere så dygtige folk står lige bag her. For de giver den nemlig gas, i så snart de er på plads. Sæt jer ned og nyd det og fornøje med, for den lille land folk kan komme så kan afsted. Og det er der utroligt så mange solceller, der er stillet op. Ja, det er nu nok bare for at fordele et tilskud, altså inden det bliver sat ned. Det skulle vist give ret godt. Ja, man siger, Anders Blume sidder hjemme hele dagen og ser på et mål og drejer rundt og rundt. Så er der slet ikke tid til noget som helst. Og Finn Rudi, han er blevet helt stum af fornovelse. Han går og knæger sig i en hele. Men stakkels Hanna, hun ligger på knæ. Lærer hun der solceller? Det er vist bare hende og bare hun ved det. Men de fleste er der sat på jord. Se nu til tons. Og det fylder næsten hele bakken. Ja. Marita Stige sidder nok så ret højt op på taget. Ja, men hun har da også en bedre forbindelse. Ja, men det er jo altså en nem måde at tjene til penge. Det kan man sige. Der har vi da Henrik Dybvad. Han er da vist været ude og have nogle kap af elmåler. Og tabt det kapløb der. Ja, jeg ved godt, hvad du vil sige. Det er nemlig så svært at rende baglæns til næste. Her på Lisby Brændsand bor jeg, dig om vente har det rart. Vi har planer, og dem tror jeg nok skal gavne i en fart. Vi synes danserne er holdende, eller varme lige så. Det er dyrt, når man skal fyre. Det kan alt så ikke gå. Så vi gravede hele grunden af rør og stanger ned. Og en løsning var nu fundet. Jordens varme, den er fed. Men så stik en anden regning. Det er dyrt
at købe el. Så vi gjorde den beregning. Vi må lave strømmen selv. Og så byggede vi altså. Sol giver strøm. Det er så skønt. Vi får tilskud, så det mander. Hold og skat og ingen mønt. Sådan er socialisten. At man følger lovens bud. Jeg går ind for det princip, men lad de andre punge ud. Jeg har lavet sådan et flot landskabsmaleri. Ja. Ja, det er også så skønt herude med al den friske luft og det store, frie udsyn. Ja, og så den der uberørte natur. Ja, det er nu ellers så. Der er jo møller overalt. Man kan næsten ikke finde en synsvinkel, uden at der er en mølle i vejen. Ja, det er det godt nok. Mange møller. Men det er jo også herude, vinden blæser. Var der slet ikke modstand mod at få dem op? Jo da. Ja, der var nogen imod. Sådan faktisk ret hårdnagt endda. Men han nævner ingen navn. Nej, det gør det ikke. Ja, altså, nu, jeg prøver nu lige at se ham der. Det er altså en god investering, sådan en mølle. Og han ser altså ret tilfreds ud. Se min mølle svinger drejer hurtigt rundt, næsten hele dagen. Og den drejer, laver den jo energi. Det er der en masse gode penge i, næsten alle dage. Jeg var klog og fik en vældig fin idé. Og scoret kassen, som jeg kan se. Armen tilbage. Særligt om sig selv. Da vi troede, det
det var slut, så skulle han fortælle. Han var kedelig, som kunne få alle råbte stop. Men det kunne han ikke forstå, skønt vi råbte op. Da vi troede, at han stansede, og han stak til endepragt. Ja, så havde han indtil sanset, så var det hele ødelagt. Ved den første resteplads var det kaffetid. Alle var vi godt tilpas, vi skulle ikke lide. Der var kaffe og lidt brød, og et kaffebrød. Alle sagde vi hurtigt op, vi kan lide det stød. Men da Lis skulle ud og tisse, tog hun sig vist ind i ret. Blev vi stjålet af en bisse, så var det hele ødelagt. Helt til Tyskland skulle vi, der nok at se. Vi skulle se et bryggeri, det slags kan jo ske. Bryggeren kunne tale dansk, så lidt i hvert fald. Så vi kunne forstå, hvordan øl blev tilberedt, før Vi fik en kaffe-øl, for det var jo vores ret. blev der sagt, at vi skulle køre, så hele ødelagt. Der var lagt et fint program, meget skulle vi se. Planen den var temmelig stram, men så regnede det. Lønnen skulle vi vandre i, men den var for våd. Midt i alt det regneri, så tog vi en båd. Man kunne ikke se disse, alt det vores stejl havde sagt. Da vi sejlede i disen, så var det hele ødelagt. Turen var alligevel fin, vi fik dejlig mad. Og da vi havde drukket vin, var der svømmebad. Vi tager gerne på en tur, sådan ind igen. Men så er betingelsen den, for det hele dur. Rejselederen bliver hjemme, det skal vi helt klart have sagt. Bare man tænker på hans stemme, så er det hele ødelagt. Om hunden er det jo, man plejer at sige, den ligner på en prik sin ejer. Hvis I nu tænker lidt på dem, I kender, kan det vist godt bekræftes, at det hænder. Eksemplerne i denne korte sang er få, den kunne have været meget lang. Annie har en hund, en god, sjov ven, som hun tager med på raske ben. Visse veje, de går aldrig træner, hvis de er begrænset med skarpe sten. Hjemme livet, hunden ikke ordner, men i byen er den godt tilpas. De er vældig glade, når de slår ud af døren ud til tante Flames. Så i hjørnet ligger den og slår under alle spil med vores glas. Bag sit hus på Lisbyvej i Fjaltring har serveringsbaner til sin hund. Med chikaner, tunnel, spring, ja alting, hvor de træner hver en led i stunden.
Hannes hund, nej, Hannes søster kom en dag til Fjalting med sin hund, som løber sig bort. Og den blev og rodede rundt i alting, for de synes det var sjovt. Men så åd den alt, så de blev ører, selv Anders' høreapparat. Og det skabte jo en hel del rør. Anders rapsede, ja det var klart, for nu knep det nemlig med at høre. Og så rejste begge i en fart. En cyklist i trans kom slet til skade, da en hund løb ind i mandens bryst. Hunden var slet ikke på den gade, påstod ejeren slet ganske vist. Det var nok en rigtig uldsebolig. Vi skulle findes nu selv her til lands. Men at det mundmuligt dukke op pludselig og skræmme folk fra vid og sans. En mystisk, men utrolig, at en ulv skulle løbe rundt i trans.
timaduner, alle budens glas og flasker. Selve boden hen ad gaden fløj. Det hele endte i panik. I vinduesfremheden fabrik. Imens marmeladefabrik. Jorden river hækken hos fru Gade. Hækken stærker, men så glade. Og så presses mosten Fredonia. Den drikken gør, at hun han altid kan. Så bliver der lagen selv på universitetet er hun kendt, bare så almindelig. Hun er årsag til en doktorgrad. Hende havtron, dit og dutterlands. Jo, vi har gang i den butik, imens marmeladefabrik. Imens marmeladefabrik. Hjemme hos Sten og Marianne tænkes der økologi. Deres have er en frydning fyldt med grønne larver i. Derfor Sten til købmand far køber 5 pund løs tobak, vander ude på dyreskaren, uden at larverne får træk. Når fadæsen bliver udbredt, ligger du, som du har ret. Træder man ved siden af, vil revyen bliver spredt. Hos Johan har ilden bredt sig i kartoffelrækkens bord, så kartoflerne var bagte, købelyst var mega stor. Vi er spændte på det næste nye tiltag fra den mand. Mon det bliver lækre jordbær, nu med chokoladepande. Inviterer Anne-Marie, ja til lunch og hjemme bag. Møder alle op i festtøj denne skønne sommerdag. Men det gik dig som forventet, snart var skovl og spade hentet. Plante buske, graven bed, ingen mad var tilberedt. Henning vil have køkkenhave, byggeriet blev for stort. Derfor køber han af Årland nok et stykke på jord. Spreder kødning, så det basker, og med haveslangen plasker, blæser på det økolort, for høsten giver stor. Tømmer Jens, han i agurker, de må gerne være små.
Hver dag får han på sin madpakke leverpostej med skiver på. Så en dag var de med pikke, Jens kunne mærke munden stikke af en usyltet agur. Konen straks blev gjort til skur. Når fadæsen bliver udbredt, ligger du, som du har bag. Smadrer man ved siden af, det revyen bliver spredt. Som Tupperware-konsulent er jeg blevet nok så klædt. Holder salgsparti i alle hjem. Bliver snart ud af byen sendt. Tør snart ikke mere vise mig frem. Tupperware, Tupperware, Tupperware. Jeg elsker dit gravende syn. Jeg vil have mere, køber gerne flere, har snart hele huset fuld af Tupperware, Tupperware, Tupperware. Nu er du hele mit liv. Synger dagen lang om min plastiktrang, om min Tupperware, mit elskede, elskede legetøj Tupperware. Så kod og glad, hver gang jeg skal lave mad. Finder Tupperware udstyret frem. Fylder hver en skål og et fad. Aldrig har livet været så nemt. Tupperware, Tupperware, Tupperware. Jeg elsker dit gravende syn. Jeg vil have mere, køber gerne flere, har snart hele huset fuld af Tupperware, Tupperware, Tupperware. Vær nu hele mit liv, synger dagen lang om min pæsketrang, om min Tupperware, dit elskede, elskede legetøj Tupperware. Regelrette tingene, de står. Knapper taget lukken og vægmaling tørren. Var en nat et regnvejr, som et torden værstede på. Henning stod i huset og grinede spørget. Sit udsigt, det var godt, at jeg den hele nåede. Men til deres skræk, Årlands spændingsværk, og verden til at tage skræk. Men til deres skræk, Årlands spændingsværk, og verden til at tage skræk.
som en weekend, og det nu var planen, at et lastform fuld med jord skulle trilles ud på plads. Men ved i dunken for satan, der lå den, det er da en stor granat, der ikke også kan være plads. Tiden var nu kommet, hvor vandet skulle hævnes, og med djævelens vold og magt skulle Orland få besked. Sitta, jeg tror, at hele skal jævnes ud på Orlandsmarken med en kastgranat. Den fik han tænkt i søvnløse nætter. Orland er sgu god nok, han er bare en bundeknold. Det går jo ikke hans liv på spil, man sætter, så han ringede alarm til skibets bombehold. Æren rykket, bomben igen! Æren rykket, bomben igen! Det var bare op, jeg lader bomben. Hey! Det var sgu da godt, at han kom til fornuft og ikke sprængte ned af frisk luft. Hvad koster en omgang med at få her til at holde ud? Koste? Det er ikke også sådan, at han får sgu alting gratis. Ja, ligesom der ham på Sifan i USA her i sommer. Vi stævnede ud mod Kattegat. Al den snak om søfartskendskab. Det er noget pjat. Søfartskendskab, det er noget pjat. Kendskab, det var noget pjat. Så kom vi i problemer den sommernat. Fordi kendskab, det var noget pjat. Så kom vi i problemer den sommernat. Hvor kaffes var stemningen højt. Af snaps og sild bliver man fikkens løg. Med 40 knop og retningssat. Så kunne vi slappe af, og der var tid til fjat. Så kunne vi slappe af, og der var tid til fjat. Vi slappede af, og tog os tid til fjat. Så kom vi problemer denne sommernat. Fordi vi slappede af og tog sig tid til, ja, så kom vi i problemer denne sommernat. Men ak og ved i vores elskovsstund, så ville skæbnen at vi gik på grund. Men skibet stod på havets bund, så jeg har det hørtes ikke til Øhøj. Som det hørtes ikke til Øhøj. Så stod aldrig til søsland de andre stod. Så risikoen lille om på grundet. Stod aldrig til søsland de andre stod. Så risikoen lille om på grundet. Men skibet sad urokkeligt fast. Nu søvær
hjemmeværnet frem med deres patruljeskib, fordi Hjemmeværnet tændte lys og sluttede det med bruderne i bordkampen. Hjemmeværnet tændte lys og sluttede det med bruderne i bordkampen. Med skib og trodse de arrangeret det nærmeste havn, vi skulle eskorteres. Moralen er, må I forstå, at for udkig må der altid en på broen stå. Og i kabysen må den anden til skulle finde på. Aldrig til søs lad de andre stå, så risikoen lille for på grund at Stå aldrig til søs, lad de andre stå, så risikoen lille for på grund at Højskole. Det er så dejligt. Så mange hyggelige mennesker. Og der sker en masse. For eksempel John Philip. Ved gæstehuset her i sommer, mange glade gæster kommer. Og John Philip står i sin have. Han vil se, hvad de skal lave. De skal lave mad med mere. Sætte telter og campere. Der vil jeg nu gerne være. Tænkte John Philip Alcigare. I stakittet var et vældig hul, og dermed var han heldig. Straks han starter ind at kravle, men han når kun til sin navle. Skønt han rokker, og han ryger med de røde først han ser. Ret så længe må han lide, for han vil på den anden side. Philip lukker sine øjne som en strus, der tror på løgne. Mens han venter på miraklet, mærker han, at han bliver taklet. Ret han vel, at han så hårdt bliver han slået i røven. Ganske hårdt og uden tøven. Annie, han kender en bide, men han går på den anden side. Efter smerter og strabasser finder han så nogle pladser til sit telt og soveposer. Med sit grej han nød sig moser, og nu hviler han på sit øre. Drømmer rundt om smalle døre. Næste gang John Philip han vil lege, finder han nok de brede veje.
skal bare male vor mandfolke. Det er noget, der kræver både sjæl og krop. Hvis der er potensen ude i provinsen, vi må altså se og godt nok. Mangler mænd og kvinder må bekræfte sans. Skal de trænes, gør de den til parningsdans. Hvordan kan man lokke en, der kun vil jokke ud af landevejen uden stands? Hvis han drikker øl og akvavit, bliver landene slet ikke slidt. Må der potensen ude i provinsen, er det noget, der hænger mere end det skal. Skolen mangler munker og de onde tunger, siger det fordi at mænd ikke kan. Alle vore mænd er måske hævnesvag. Må de andre det kunne hjælpe kun den sag. Hvis det er potensen ude i provinsen, vi må altså se og få den op. Hvad skal man så drive eller gøre i? Det er ikke nok at spille hjerter fri. Nu må vi stå sammen. Bare jeg og anden. Det er bare værd at bringe i. Hesteris har bare en til. Vores fremtid, den vil sætte på spil. Må det er potensen ude i provinsen, er der noget, der hænger mere end det skal. Kan kronen vredes, ved vi godt, hvor ledes. Der skal ride skolerne for eneste dag. Så bliver egen hurtigt fyldt med børn igen. Og det bliver en herlig tid i hele mænd. Hvis det er potensen ude i provinsen, skal den altså hurtigt op og stå. Mange gange har vi nyt de lange, lyse aftener tæt ved havets brus. Solen skinner, før den helt forsvinder. Ned i havet høres vindens sus. Nede her ved stranden, tæt ved Høftekron, er en dejlig plads, som vi elsker at bruge. Her er der kaffekaffe, kande og et par bajere tilbage. Vores autocamper, den står jo her så flot. Campinglivet passer os så godt. Vi er så Glade for udsigten her. Håber lille stade, tæt ved Høftekron. Flere og flere, jeg synes de skal campere. Og de sætter vognen, hvor de vil. De lokale bliver ofte gale. Deres glæde bliver sat på spil. For ved Høftekron springer de nøgne i. De er sure over campingfolkets kiggeri.
De hopper rundt med bare røv. Jeg skal med om vinteren skal de prøve. Og nu har de sat en sauna herned. Det er for dem en herlighed. Men vi som i vores campingvogn bor, ønsker de hen, der på øvre ord. Skønt at dogne, her med bare vogne. Skønne dage, her i Motorvæg. Livet nydes, vældet, øllen brydes. Vesterhavet er en hjertesag. Her er ro og fred i den skønne natur. Ingen larmeri på en skøn ferietur. Jeg søger min af i friluftsliv. Vi kommer og bølgende blæser. Der var bølgen, rose og vinden. Jeg søger, der er masser. Oh yeah. Vores lille gamle vogne stiller vi alle sovne. Vi bliver flere dag på dag. Det er vores rejse. Vi kan bare næsten til. Vi gør lige det. Vi kommer, når bølgene passer. Det er bare bølgen, ruse og vinden riv. Af surfer, der er masser. Oh yeah! Hvad skal vi nu gøre? Og fred er forbi. Alt det støveri, det kan vi ikke lide. Så er der ungdomsfest i shelter. Ungdommens tankeroset vælter. Strand her ved pladsen, den frygter vi bliver. Som et færdigt stykke flugpapir. Bare vi skulle betale for pladserne snart, så vil løftet ko her igen bliver rart. Men nu er der kommet en ny situation. Fint at sige. Hvor alt er varmt. Det er saunadamer, som nu fylder op. For Erik og Christian, det viser sin krop. Med garnene Erik og Christian i snit, hvis bare de forkæler kunne få fred. De skræmmer sgu fiskene med deres bund. Og handfisk, de mister sgu lysten til kunst.
Det er altså så irriterende med al den autocampering hernede. De fylder bare så højt. Og der er også altid de hårdeste række. Se nu bare der, det er helt lavvandet i dag. Og det er bare så koldt at komme ud, men det er bare så langt ud, så hvad er det irriterende. Ja, og i går, der var det jo helt højvandet. Man skulle bare lige tage et enkelt lille trin ud. Og så var man helt under. Ja, så det der tog, de har sat over, hvad skal det til for? Man ved jo aldrig, man skal prøve. Når man skal træde på det, eller hvad nu er det træde, det er jo så træde. Og så sidst og ikke mindst, så de to tåbelige fiskere. Christian og Erik. De tror, de ejer hele stranden. Og her i vores badevig. Vores, ja, vores. Hej, store hestevæg. Men det her, der er du brug for.
fortæller. Fælde mindste aftryk af en trussel i sig selv. Fjernsynet fortæller, medierne de melder, alt bliver dækket selv, den mindste bagatel. Nede i Skælskør, der er en hat blæst af en mand. Det fortælles, at et barn har tabt en rokketand. Hvad mon bliver det næste? Jeg tror nok det blæste. Dengang TV koblingstrappen torsk i land. Det er rigtig venligt, når så stormen endelig rammer med en styrke, som vi knap har set det før. Odien blev den kaldet, og hun åbnede ballet, mens vi søgte ly for stormen inden dør. Politiet gav det råd, lad være at køre ud. Tony og så Kirsten, de så stort på dette bud. Og I har måske hørt det, rundt i stormen kørte. Begge to, og sønnen han var med derud. Og som Bodil blæste, pustede og væste. Husene de rystede på stedet, hvor vi stod. Rundt i luften svævede, mens vi sad og bævede. Tagrender og plader, det var noget rod. Åse ringede til Johannes, kom nu i en fart. Vinduet står åbent, og det er slet ikke smart. Og i kamp med bruset kom han frem til huset. Vinduet det blev lukket, det var ganske rart. Hvad var det, der braste? Det var ingen garage. Det var Else Thomsens, hendes bil slap heldigt fri. Og fru Jens og Birte, tror mig når jeg siger det, deres udhus så man flyttehus forbi. Erik Bjerregaard, han mistede padder på sin hal, og der fandt dem på sin mark, så blev han skudt. Og med sure miner, læssede han ruiner, et i Arnes have, så var det. Og et drivhus gav sig, før det land de lagde sig. Det var Karl og Astrid, og det var slet ikke smart. Guffes udhus lettede, I har måske gættet, hvad det der på ramte, det var ikke smart. Lånes autocamper, det fik skrammer her og der, men så kan man spørge, hvorfor skal den dog stå der? Ja, han fik krampe, da han nu plader ramte på hans fine traktor. Det er, hvad der sker. Birte mistede plader og fik flere skader. Og Svend Eriks tunnel blæste hele helvede til. Den var til hans hunde, så de rigtig kunne vinde konkurrencer i agilitet. Hanne og så Anders, de så til i deres stue. Da stakillet lagde sig, og en rude sprang i tu. Men Jens Christian smiler, Bjerregaard han griner. Det giver mange gode år, og vi kan bruge.
med hånd og mus, som holdt fest i indestuen. Af hus, katten var af hus. Og en nat så blev der skrabet, Birgit vågnede bræt. Fik tændt lys og åbnede skabet, udsprang Birgits kat. Birgits kat, udsprang Birgits kat. Den har levet i 3 dage, uden bord og tørt. Og med Birgits sengeleje, hun har intet hørt, intet hørt, intet hørt. Hun har intet hørt. Birgit sover nu i skabet, der er helt trygt. Katten ligger midt i sengen, godt og blødt, godt og blødt, godt og blødt, godt og blødt.
Claus var valgt fra lokalet, der kunne de melde, at med fintælling blev der nu talt. Gunnar Herpling og Claus stod på linje. Den der rystede og bælede var Claus. Med 3 stemmer fik Claus så sin vilje. Så det var jo da godt, at han tav. Mon han nu skal være borgmester. Ja, det tror vi nok, han skal. Og for Claus kan vi så holde fester. Og en kæde, vi skal han da have. Flyvåndsdage, som hver tale. Og så får vi en mand, vi kan lide. Så det var jo da godt, at vi valgte. Også en mand, som slet ikke vil sige. Jeg stopper nu som købmand, har det på en ende. Ganske når de er gået med raske lange skridt. Ved butiks afgang fik jeg vandpatter i hende. Men det gør man ikke bare, for så kan det gå skidt. Altså, hvad i alverden er det? Købmanden går og brokker og mukker under. Ved du det? For fanden, han har jo valgt at lukke sin butik nu her. Og så er det, han ringer til sin fagforening for at spørge til sin efterløn. Ja, det er jo også på tide. Er der nogen, der har fortalt, at man skulle det? Og så er det jo fagforeningsdagen, hun spørger, om han har nogle indtægter og andre aktiviteter og indtægter fra udlandet. Hun beder om regnskaber for de sidste 5 år. Andet arbejde, pensionsordninger, antikviteter, formuer, biler, hus og... Ja, så har du en hund, men er hun måske en formue værd? Det er da i hvert fald fuldstændig vildt mange spørgsmål. Det var ikke det hele, for så er det jo Frede, han skal til at fortælle om købmandens forretning, der blev gjort til et anpartsselskab. Skide. Så spørger fagforeningsdagen, et anpart, har du selv anparter? Så siger Frede, jo. Har du selv anpart? I din egen forretning, så kan du ikke gå på efterløn. Efterløn, når man har anparter i sin egen forretning. Så kan jeg godt forstå, han går der og surmuler og mukker. Det er da... Men den der hylde, der var øverst op hen over disken, husk den med alle de der flasker whiskyer. Har de egentlig fået solgt alle de dyre flasker? Nej, den hylde, den var Frede simpelthen sådan ens over. Man skulle ikke sådan bare lige få lov at købe en flaske whisky. Det synes jeg, der vil være glimrende. Ja, så lader vi bare hyldespillet stå.
whiskyflaskerne var tomme. Nu drak vi stilikasser, de fine engelske whisky. Der er meget, der skal gøres, før dagen er om. Jeg tager lige en flaske, måske man skulle prøve. Jeg tager en lille tår, før en flaske gemmes væk. Den ligger godt i maven, ja, man skal ikke tøve. Men i næste går det bedre. Arme, bøj og stræk. Jeg tager nok en flaske, det sig virkelig mage. Om denne whisky holder, hvad etiketten gør. Og hiver nu en prop op på hylden, så at smage. Både prop og hyldeflaske, det giver et godt humør. Så ryger der en hylde, og proppen jeg nu smage. Jeg hælder dem i kassen, jeg tomme flasker bil. Og jeg skal satme love for, at tankerne de tage. Nu pludselig er jeg til lutter, øjne køb hans bier. Tager jeg en prop, og så rykker flasken af den. Den op i vejret, den går lige om. Og resten af kasserne, husker jeg på flasken. Nu lukker jeg i butikken, nu er hylderne sgu tomme. Så er der nok kun slander tilbage i os. Ja, og en hylde fyldt med tomme flasker. Jeg svanter, og jeg er så rar. Har I et problem, så kom til far. Jeg har tasken fuld af gode idéer, og I har problemer nu, jeg ser. Jeg skal bare have noget drive i. Byen vil jeg give et nyt liv i. Åbningstiden lover jeg vil blive midt fra 7 og så til 21. Jeg kan skaffe alt, hvad I vil have. Brød, kanel og isbjerg, dag for dag. Inden at I når at se jer om. Så er du jo væk og kassen tom. Valgtræn er i chok. Folk sidder i deres huse bag tilskoddede vinduer. Mørke skyer kommer drivende fra vest. Dommedag er nede. Alt håb er ude. Lykkeboblen, rest. Nu er der kun undergang ude. Men en ny dag bryder. Friske mænd og kvinder går på barrikaderne og melder sig til kamp. Hej ho, jeg er Anders, jeg er god. Hej ho, jeg er Anders, jeg er god.
har lige siddet derhjemme ved et køkkenbord og tænkt på, hvorledes at butikken går. Jeg tror, at vi kan få en rimelig stor succes, hvis folk de vil gå med til det. Ja, og synes det er en god idé. Og lave købmandsbutik, men til det er nemt. Vi skal bare i gang, og så er alting nemt. Vi skal bare have nogle varer hjem, som folk kan lide. Det kan der ikke være som alle mening. Det bare de gør, som vi siger. Jeg ved, vi får vort gennembrud. Jeg skal bare lige have den regnet ud. Jeg skal bare lige have den regnet ud. Han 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 skal bare lige have den regnet ud. Christian Skov, det spurgte. Christian Skov blev spurgt, om han var interesseret. Han er jo formand og er selv inviteret. Jeg er vant til at snakke med alle og enhver, så det skulle da ikke være så svært. Det skulle da ikke være så svært. Johannes var den næste, som skulle høre os alt. Han blev en kontakt, det gjorde ham skide glad. Jeg kan tænde lys og bestille en chips. Jeg skal bare lige lade lidt om med grundprincip. Jeg skal bare lige lade grundprincip. Jeg ved, vi får vort gennembrud. Jeg skal bare lige have regnet ud. Jeg skal bare lige have regnet ud. Han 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 skal bare lige have regnet ud. Henning er mand for et mesterskud. Når det er procent, og han den regner ud. At lave forretninger er for ham kendt. Og hunden det med ting, det er 10%. Ja, det er 10%. Sita og Mette, de sprang også på, hvad de alle lavede før, kan vi ikke forstå. Men alt for en ende, og nu må vi se, om det nye købmandspar kan få tingene til at ske. Ja, og vi skal hjælpe til. Jeg ved, vi får vort gennembrud. Jeg skal bare lige have regnet ud. Jeg skal bare lige have regnet ud. Vi skal bare lige have regnet ud. Vi skal bare lige have regnet ud. Vi skal bare lige have. Ja! Regnet ud! Ja. Nu, skal jeg bare lige have fat i mit kørsel. Så må vi sgu se, om vi kan finde en vild købmand. Hej, hej. Velkommen til aftens finale. Tag godt imod de 3 par, som er sluppet igennem til den spændende finale. Første par, kom ind. Ja, det er et midaldrende par, som meget gerne vil til
her i Fjalletræ. Og i forvejen, der har vi Villa og Volvo og Vågen. Tak. Det var jo. Det er første tegn på total amatørisme. I står på snæverier. Bakslige døde grise hjem. Jeg ved ikke, hvad fanden det er med jer. Det skal jeg sgu ikke. Jeg siger mig. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg ved ikke helt med jeres alder. Men jeg ved jo bare så der det bedste for jer. Det bedste, ja. Ja, men altså, I er simpelthen bare så nuttet. Men jeg er sgu stadigvæk lidt i tvivl, så... Ej, det bliver nej herfra.
Hvad nu? Jeg ved det. Vi trækker noget. Kom, hvem der skal være købmand? Jamen for satan, Christian! Det bliver du dig! Vi skal sgu have en mere til at hjælpe dig. Jeg har det! Den nye skolereform, de siger lærerne, de skal til at lave meget mere. Tag sgu en op på friskolen. Det er oplagt. Og det var godt nok lang omvej for at finde Fjaltmans bedste købmandsnavn. Ja. Ved I hvad? Nu holder vi simpelthen fest. Tingene, de løser sig, og i morgen er der en dag. Det er jo ikke noget, der er kommet op at stå af sig selv. Det her, det er jo krævet nogle folk tilbage. Og derfor vil jeg gerne starte med at se instruktørerne, Marie og Claus.
enten har Claus har jo stået med det program, vi har set der. Udover det, så har han jo også været forfatter. Men han er ikke gjort det alene. Han har haft hjælp af Anders Bjune og Rose Michel og vores flør, Ria. Dem vil jeg gerne se herude også. Det har man nu holdt styr på, hvem der er brugere også.